Hej, jeg hedder Michael, og vi skal på en lille rundtur her i værkstedet og se, hvad man egentlig kan lave her. Man kan nemlig lave utrolig mange forskellige ting. Så vi kigger lige herovre i gang. Jeg har jo billedskole her hver eneste eftermiddag, og her ser vi nogle små portrætter malet af nogle billedskolebørn. Det er sådan de 6-8-årige, der har været i gang med at lave de her små portrætter, som hænger herovre. Lidt grafik hængende og sådan noget. Sådan, der er forskellige typer. Nogle er lidt mere udførligt lavet, nogle er sådan lidt mere abstrakte med en enkelt streg og sådan noget. Børn elsker at lime med limpistol. Altså det der med at få en limpistol i hånden for børn, det er simpelthen lykken. Ikke fordi de ikke gerne vil tegne og alt muligt andet, men de er i virkeligheden utrolig glade for limpistoler. Men ellers er vi jo så inde i det, vi kalder malerrummet, hvor børnene står og maler. Og det er jo det, de gør her ved staffelierne. Men det er det, der foregår her i malerrummet. Det er efterhånden ved at være slidt. Vi har jo lige haft 20 års jubilæum, så altså, rummet har egentlig patina, som svarer til de sidste 20 år. Lige ugen op til vinterferien, der åbner vi så udstillingen med den danske billedhugger Sonja Ferlo Mankoba, som arbejdede primært med gips. Og det tager vi selvfølgelig op i vinterferien også, så børnene kan komme her og lave små gipsfigurer. Her har jeg så lavet lidt, lidt på samme måde, som Sonja Ferlo, hun arbejdede på, det der med, at man lægger gips eller har et lille mønster, som man så modellerer udenom med noget gips og noget blå. Og til sidst kan man så rejse figuren op og modellere videre på den, når den så står, så får man lige hæftet her. Men på den måde prøver vi at gå i fodspor på Sonja Ferlo Mankoba og arbejde lidt på samme måde, som hun gjorde. Gips er et meget nemt materiale at arbejde med. Det tørrer sådan rimelig hurtigt, så man i løbet af en times tid egentlig godt kan lave en lille figur, som man kan få med hjem og så stille op hjem på pryshylden eller på kaminhylden, hvis man nu har sådan en. De mindste kan måske godt få lov til at arbejde lidt med ler og måske andre materialer, fordi det er lidt sværere for en, der er 4-5 år at arbejde med gips, men som udgangspunkt, så er det simpelthen det, vi skal prøve. Nu lægger vi den lige lidt ned igen.